Hej folkens. Velkommen tilbage til TF2 med Robin Kaja. Jeg er gået ind i Sujin eller sådan noget, eller hvad man udtaler det her. Det er fordi, jeg har en af de her contracts, altså, hvor jeg skal få point i banen. Så jeg tænkte, jamen, det var da en perfekt tidspunkt til, at jeg kunne lave en video herinde, samtidig med, at jeg alligevel er herinde. Så hvilken klasse har jeg valgt? Jamen, jeg har set på jeres anbefalinger, og jeg er blevet anbefalet meget, at jeg skal spille Spy. Og der har jeg bare taget det mest noob loadout, jeg kan finde. Jeg har taget det mest crappy hat, der er. Og så har jeg taget ambassadør. Jeg har taget sharp dresser. Sharp dresser, hvis jeg ikke ved, det er, det er pretty much bare en, det er bare en reskinned knife, så den har ikke noget specielt. Og så har vi dead ringer, som jeg er blevet rimelig meget nerfed, så I don't know, hvor godt vi kommer til at klare os med den, men håber, det stadigvæk går godt. Og så har vi bare festive sabber, fordi at vi skal bare normale sabber. Så ja, lad os prøve at se, hvor godt vi kan klare os. Det her hold er, hvis det er lidt mere crappy hold. Og oh, wow. Det kommer så meget til at gå, det her. Men ja, jeg vil spille rimelig meget det crappy hold lige nu. Så lad os håbe, jeg kan hjælpe holdet, eller hvad jeg kan. Åh, man kan gå op der. Jeg er ikke så kendt med den her bane her endnu. Jeg har ikke spillet den så meget. Så jeg håber, jeg klarer mig godt. Ups. Det var ikke lige meningen, at jeg skulle dø af Sentry. Jeg har ikke set, der var ingen dernede. Men Spy har faktisk, altså egentlig faktisk det sjove er med Team Fortress, det var, at dengang Team Fortress 2 udkom, der var Spy den klasse, jeg så allermest frem til. Og skal jeg tage, kan vi lige. Nå. Grunden til, at Spy, det var den klasse, jeg så mest op til, det var, fordi jeg spillede meget af det gamle Team Fortress Classic. Og på grund af det, der opdagede jeg, at Spy var der, og der kunne man lave en masse seje ting, som, ja, at forklæde sig og gå rundt og backstab folk. Og folk var ikke særlig opmærksomme på det med, nu, i dag, du kan ikke løbe rundt som Spy, uden folk det lægger mærke til dig. Det kan du bare ikke. Folk står skyder og flammer over det hele. Men der var det faktisk meget nemmere at gøre det, og det var faktisk mega sjovt. Og det var noget jeg virkelig godt kunne lide, så derfor så var jeg rigtig excited for at prøve Spy i TF2, da det udkom. Og ja, ej, hvor er jeg en noob Spy. Ham der, han har allerede gennemskuddet mig. Der er ham så helt. Der er ham, han, ham der så ikke. Wow! Jeg kan godt lide, hvordan de faktisk lod mig overleve. Men ja, jeg har altid godt kunne Spy, og det ærgerlige var, at dengang Team Fortress 2 udkom. Hold op, hvor var Spy overpowered. Altså, ingen kunne finde ud af at Spy check. Altså, ingen kunne finde ud af at se, at hey, ham der, han opfører sig mærkeligt. Og selvfølgelig skifter den bane. Ja, men der var ikke nogen, der kunne finde ud af rigtigt det der med at se, at hey, ham der ikke, han opfører sig så mærkeligt. Han må være en spy. Det kunne folk faktisk ikke rigtig finde ud af dengang. Så det var mega sjovt at være spy dengang, fordi du kunne virkelig bare løbe rundt og nakke alle. Du havde nemt en killstreak på 10 som spy, hvis du bare kunne finde ud af bare lidt af, hvad du gjorde. Så det var rigtig, rigtig sjovt dengang, men desværre så er det ikke nær så nemt nu om dagen at være spy, men det vil man måske også få det bedre, fordi at hey, det ville være rimelig trist, hvis spillet havde været i gang så længe, og folk slet ikke havde forbedret sig. Jeg kan godt lide, at jeg bare løber direkte head on. Wow, jeg er godt nok dårlig spy. Problemet er, når du bruger deadbringer, det er, at du ikke kan gøre dig usynlig, og det er faktisk en rimelig stort handicap. Ja. Men det er faktisk lidt af et handicap, man ikke kan gøre det. By the way, hvis det lyder lidt fucked, så er det fordi, at jeg sådan sår på begge sider af min tunge, så yay.
Det er sådan, det er sådan en nederen ting, der er, ikke? En gang imellem kan man godt risikere, at man ligger og sover, og så kommer til at bide sig selv i tungen. Okay. Og når man allerede har bidt sig selv i tungen én gang, jamen, så ender man i den situation, hvor at, hvor ens tunge hæver lidt, og så bider man sig endnu nemmere i tungen. Og så bliver man bare ved og ved og ved, og det gør ret ondt i længden. Okay. Sådan der, headshot. Jeg kan godt lide, at folk laver det der shit der. Jeg ikke engang finder på lidt. Åh. Ah, kom her. Wow. Kom her. Ej, jeg prøvede at trick at stab ham. Det lykkedes ikke rigtigt. Hvad var der ham der, den dimsen han hed? Lige så vi ikke lige... ham til at sidde der og lege igen. Hvad er det, kan også bare være, at vi skulle slå voice chat fra. Det er måske en nemmere idé. Okay, min mit tastatur virker ikke ordentligt. Nice, jeg kan ikke... jeg kunne ikke gå tilbage. Så, I don't know, backspace virkede ikke. Godt, lad os prøve at se, om vi kan klare os lidt bedre. Missionen er i hvert fald at få den her contract fyldt op. Ja, jeg skulle nå narkammeren der. Så, headshot, nappet. Ambassadør er faktisk et rigtig, rigtig godt våben, hvis man rent faktisk kan finde ud af at ramme med den. Et headshot med sådan en her er virkelig, virkelig, virkelig kraftigt. Altså et enkelt headshot og et enkelt skud i maven, det er næsten nok til at nakke de fleste mange classes. Altså det er en god combo. Til gengæld, det kræver så også, at du rammer det første skud i hovedet. Ja, jeg er bare overbevist spy lige nu, men sådan der. Headshot. Og det hjælper rimelig meget, faktisk, ambassadør nogle gange med, at du faktisk kan gå fra at være en class, der næsten aldrig nogensinde kan ramme nogen, der er langt væk, til du faktisk har en okay chance. Okay, det er det nederen af mig, men wow, der er mange. Wow, hvordan kunne jeg nok... hvordan lykkedes der mig, det der? Det... nå, men så kan vi nå at gå ud og overtage området. Ja, det kan være der med mig, ikke? Når jeg er spy, så har det altid med at disguise mig selv som pyro af en eller anden grund. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det er fordi, det er en af de classes, der går hurtigst. Og så går man lidt hurtigere, imens man er spy. Jeg tror lidt, det er derfor, jeg altid ender med at gøre det. Jamen, det går da meget fint ellers. Altså. 7 kills, 3 deaths, det kunne være værre. Okay. Og det var også meget, det er også sjovt, hvor meget der skete med spy med tiden. Jeg ved ikke, om I ved, hvordan spy fungerede før i tiden. Før i tiden var det sådan, at når du disguised, ja, så fik du bare standard våben, det vil sige, som NG, der var du, jeg kan ikke engang huske, om du faktisk havde, jeg kan faktisk ikke huske, om du som NG, at du faktisk havde shotgun frem hele tiden. Og det mere, det er jo ikke det normale våben for en NG at gå rundt med, normalt går NG rundt med en skruenøgle. Og det var et ret stort problem dengang, at like, i, ja, jeg går rundt med en skruenøgle, med en shotgun som NG. Hvorfor skulle jeg gå rundt med en shotgun, når jeg går rundt med en sentry gun? Og det virkede altid lidt sådan et, ja, at du så en, man kunne ret nemt gennemskue spies. Især fordi, de havde ikke cosmetics dengang, det vil sige, alle de her, okay, der er en, der løber rundt dernede. Hurra for glitches nogle gange. Wow.
hvis de ikke nakker mig. Ej, seriøst, come on. Rigt. Hvis det der ikke var rigt, ikke? Det der var... Wow, okay, jeg blev også rigt. Men de ændrede det så med tiden til, at man faktisk fik den anden persons cosmetics, og man også samtidig med fik de rigtige våben og sådan noget, de havde. Fordi dengang, der var det altså virkelig obvious. Du kunne bare se, hvem er det, som der går med standard ting? Okay, det er Spine. Og ja, det var sådan lidt... Det var lidt for nemt, og ja. Det blev i hvert fald meget, meget bedre med tiden. Og det er også meget nice, de har nerfed Deathringer nu. Fordi før i tiden med Deathringer, der var det et get out of jail free card. Altså det var... Du havde næsten 100% damage immunity. Hvordan vidste den, jeg var der? Lad os så døde nu. Ah, han healede. Fuck. Fik jeg egentlig, by the way, fik jeg lige sådan point for at lave et headshot med den der? Men ja, Spite er i hvert fald en klasse, der har haft mange ændringer med tiden, og af meget god grund, fordi Spite var rimelig fucked før i tiden. Men ja, jeg kan også bare huske, at den gang, hvor Team Fortress udkom, der var der en person, i hvert fald en, der hed Omar fucking God Ninja. Og han var sådan en, hvor man bare var sådan, wow, han er god, han er så stadigvæk, han var så stadigvæk god, selvom at, wow. Okay, det her det er en dum idé, men wow, han ignorerede mig bare bagefter. I know, det er forfærdeligt. Jeg har været bedre spy før i tiden. Jeg er ikke så god til det nu, som jeg har været. Og den her map er nok ikke den der mig bedste. En map, jeg var rigtig god til spy med, det var Dead Badwater. Der er især fordi der er nogle, der er mange trapper i den, og før i tiden så der var der ikke ret mange, som der var særlig opmærksom på, at at hvis du går op ad en trappe og der er en spy lige foran dig, at det spyen så gør, det er at han lige går sådan her, jup, og så hopper han lige ned og nakker dig. Okay. Ham der, han er en spy. Ej. Okay, han er også bare sådan en rigtig blære numse med hans med hans ambassador, som der er golden. Det kunne altså være meget nice egentlig at have en selv og af den. Lad os se om vi kan nakke ham der. Men ja, ambassador er et våben, der kræver væsentligt mere skill end så mange andre våben til spy. Jeg kan lige han faktisk ikke ramte mig ham der. Wow, han hoppede ned. Seriøst, wow. Sådan der.
Lad os prøve at gå over og hjælpe holdet lidt herover. Wow, jeg kunne græmme en skid. Okay, lad os se. Nej, det var slemt det der. Det var rigtig, rigtig nederen det der. Det var ikke så godt gjort. Ej, jeg er da også stor til at tabe. Nej. Men som sagt, Spy er ikke noget, jeg har spillet ret meget af igen. For nylig. Nej! No! Go hide! Vi mangler kun 25 point, guys. Så har vi contracten udfyldt. Skal vi se, hvad vi får? Skal vi ved med, at jeg får bare en case igen, fordi det er det, jeg har fået de sidste par gange. Ja, så det her et ulempe, hvor jeg rigtig gerne ville kunne gøre mig invisible. Hey. Hvorfor prøver han at nakke mig? Okay, der er en pyro der. Kom så. Okay. Lad os se om vi kan nakke nogen bagfra og sådan noget. Der er ingen at komme efter. Væk, skal vi bare gå over og begynde at nakke punktet eller? Wow, ja, han havde gennemskudt mig, han blev så også selv nakket, det så ret godt ud ellers. Wow, vi har bare fanboys, der kommer ind, og så laver de absolut ingenting for at hjælpe holdet. Det gør det jo ikke just nemmere om at vinde. Nej, jeg er ham. Så jeg lå ham få et slag på mig, så regner jeg med, at der nok er en lidt større chance for, at han... at jeg kunne komme udenom ham. Nej, jeg skulle... Ej, hvorfor skød jeg ham ikke i hovedet i stedet for? Ej, hvis jeg havde skudt ham i hovedet, havde det været meget nemmere og meget bedre. Det var en dum idé.
Han har så meget set mig. Ej! Jeg tænker lige, vi lige gør sådan her. Kan være, folk ikke ved, hvor jeg er henne, når jeg gør det. Nå ja, jeg kan ikke skyde dem derfra jo. Jeg går lige ind på en anden en. Vi fortsætter stadig med samme map, fordi jeg vil gerne gøre min mission færdig. Men bare for at lige komme væk fra, fra det crappy hold her. Så, lad os se. Så har vi den her i stedet for. Og ja, det, jeg vil sige, ellers Spy, det er en af de der classes der, når du er sindssygt god til den, så er det bare mega sjovt. Men når du er sådan lidt halv poopy, ligesom, ja okay, ja, total winning team joiner lige der, I know. Hvis man er lidt poopy til det, ligesom jeg er lige nu, jamen, ja. Wow. Hvis man er lidt poopy til det, ligesom jeg er lige nu, så er det desværre ret svært at faktisk klare sig godt, synes jeg. Okay, lad os se, om vi kan få de sidste 19 point, som vi skal have for at klare contracten. By the way, jeg får meget tit spørgsmål, hvad det her contract er. Det er det, der hedder gunmetal. Det koster penge at komme med i, så ja. Hvis jeg ikke har det, så er det derfor. Wow, jeg føler mig mega nederen over bare at løbe ind på den måde der. Måske lidt for obvious der. Jeg prøvede lidt at hoppe ned, og så hoppe oven på hovedet af ham, sådan så jeg kunne nakke ham i luften. Men ja, det gik ikke så godt, som jeg nok godt kunne bemærke. Han havde sådan lidt, han havde noget at se mig inden da. Wow, jeg nåede ikke engang at komme ud. Så, nakket. Mega træls ting, man. Okay, lad os se. Lad os se. Okay, lad os bare stå her og vente lidt. Wow. Nederen. Så jeg føler mig lidt som en som en haj lige nu. Ah, man kan ikke gå ud der. Okay, sådan her. Nå, ham kan jeg lige så godt bare glemme.
Det er faktisk sjovt, den her map her er nok en af de map, jeg har oplevet med højeste frame drops. Det kan man se, men jeg har faktisk forfærdelig FPS lige nu. Hvilket er meget sjovt, fordi normalt så plejer jeg at have god frame rate, men lige præcis i den her map her, der den elsker frame drops. Jeg ved ikke, om den bare er meget mere kompliceret end alle andre Team Fortress 2 maps, ingen anden grund. Prøv at se, om jeg kan ramme ham derop. Åh! Åh, der er tæt på, jeg hoppede direkte ned. Ja, han vidste godt, jeg må spare. Haha, jeg har ikke set, der var en pyro. Og man måske heller ikke smart, at det bare kunne direkte ind i fjeset på ham. Men ja. Måske ikke den nemmeste map at være spy på, I guess. Lad os bare prøve videre. Nå, vi vandt det! Hey, nice! Så mangler vi kun 2 point mere, før at vi har klaret contracten. Ej, come on, og så skifter serveren. Wow, helt ærligt. Hvor uheldige kan vi lige være. Men jeg tror også, det passer også meget fint med, lige så snart vi har fået vores contract gennemført, og fået vores reward, som jeg håber meget er et godt våben i stedet for en, eller hvis det skal være en case, så skal det være en powerhouse, fordi de faktisk er dyre. Hvorimod dem fra den anden case, jeg kan ikke huske hvad den hedder, den er ikke en brik værd. Den er absolut nul og niks værd, fordi der er, de skinsene der er i den er ikke ret fede. Det ligner meget, jeg mener det er concealed killer. Mange af de våben der kommer fra den case, de ligner meget noget, ligesom om man bare har taget og ja, spurgt nogle børn om, hey, kan I ikke bare lige klippe klister lidt her med nogle textures for spillet af? De er ikke så fede igen. Det minder mig om også, at min lillebror, han åbnede en af de case, og han fik en unusual pistol. Det er altså... Nej, jeg vil have ham. Han var min. Hallo. Jeg spørger godt her. Okay, der står en demomand derovre. Åh, det gør det så ikke længere. En pyro der, ikke? Bye bye. Oh yes. Okay, lad os lige nakke ham der står derinde. LOL, face-stabbed. Wow. Jeg føler mig nederen over, at jeg gjorde det der. Wow, sick noob.
Han prøvede ikke engang at gøre noget ved det. Og oh, wow, vi har bare en helt sæt sniper der, der bare sidder der og like. Åh, vi løber ind for at redde dig en... Slack! Skal være liv! De to pyros, ikke? Det er lidt et problem. Face stabbed. Hvad så? Wow! Det der gik overraskende godt, det der. Du fik mig! Du fik mig! Jeg er netop bare løb med dig. Du fik mig jo. Nej! Ellers kunne man lige have noget at nakke dem. Nice! Vi tog det. Så! Nej! Åh, øv. Ved du hvad, lad os se, hvad det er, vi får for vores contract. Føj, det var ikke lige just det, jeg havde håbet på at få. Det var, den er lidt, lidt... Jeg kan godt lide, jeg har slet ikke fået noget andet end noget, der var civilian grade endnu. Så, wow. Nå. Guys, jeg vil sige rigtig mange tak for at smide den her video med T-Fortress 2. Jeg vil sige, hvis I har en class, I tænker, det skal Robben prøve at spille, jamen så skriv det ned i bunden. Skriv, hvad class og hvad loadout jeg skal køre med. Altså, hvilke våben skal jeg bruge. Så skriv det ned i bunden. Så jeg siger tak for at smide. Og ja, se jer.